inden det er sådan, at jeg lige vil vise jer, hvordan I laver jeres egen gennemløbsblink her, så har Tightline Lures været så søde og donere så et sæt her. Det sæt her, det er det, jeg selv bruger i videoen her, og selv bruger normalt også. Så er der 2 støberammer, du også kan vende her, som er også dem, jeg bruger i videoen her. Så sådan set, det sæt, jeg selv bruger nu, kan du vinde nu. Jeg vil lægge link ned til beskrivelsen også, til hvis nu du ikke er den heldige vinder af den her giveaway her, hvor du selv kan købe det, hvis du gerne vil i gang med at lave det her. De her gennemløbsblink selv her også. Det sæt her, det indeholder sådan set alt, hvad du skal bruge. Det indeholder silikone, støbesand, hvidmetal, ispind til at lave prototypen med, stålwire, sandpapir, modellervoks, ja, alt hvad du sådan set behøver af det her sæt her. Og alt hvad jeg bruger i den her video her, er i det her sæt her. Så ja, det har du mulighed for at vinde nu. Alt du skal gøre, det er, at du skal abonnere til min kanal selvfølgelig. Og så skal du smide en kommentar hernede smid en kommentar hernede, hvor I skriver Tightline Lures. Så vil det gøre mig rigtig glad, hvis I gik ind på deres YouTube-kanal og lige skrev på deres seneste video, tak fra Mathias. Det vil være super fedt, og lige abonnere til deres kanal også. Det vil være super fedt. Jeg finder den her vinderen af den her giveaway her om en måned. Fra i dag, ja, hvor videoen den kommer op. Der finder jeg en vinder. Jeg vælger mellem dem nede i kommentarfeltet og dem, der har abonneret jo, hvor du vinder alt det her. Men er du ikke den heldige vinder den her, så kan du stadigvæk få det ved at gå ind på Tightline Lures hjemmeside. 1.100 kroner. Eller du kan købe et mindre sæt til 350 kroner, hvor det er til selve blinket kun, og ikke til silikonformet helt. Men stadigvæk super, hvis man vil i gang. Det indeholder 150 gram hvidmetal, det er et mindre sæt. Så indeholder det stadig ispinde og støbesand og det hele der, så du skal bruge til at komme i gang. Så det er også super. Det kan jeg også helt klart anbefale, hvis du bare gerne lige vil prøve at se om det er noget for dig. Men igen, tusind tak til Tightline Lures, og nu vil jeg altså vise jer, hvordan I bruger det her sæt her. I sættet her, der medfølger der 10 af sådan nogle ispinde her. Af dem, der skal vi kun bruge 3 her nu. Så jeg tager lige 3 fra her. Resten lægger vi bare til side. Så starter vi med at lige tegne en linje op i midten af den ene ispind. Og det er til at vi kan lave vores hul, altså i gennemløbsblinket. Så den tager vi lige og skærer over først her. Og her er det vigtigt at gøre det så tæt på midten som muligt. Og pas på her, at I ikke skærer jer. Sådan der. Så skal vi gerne kunne brække den fra hinanden nu, sådan lige så stille. Her der kan I se, at det er så tæt på midten, så det overhovedet kan komme det her nærmest. Så har vi 2 stykker her, der er lige store. Så tager jeg lige handsker på her nu, fordi jeg ikke lige har lyst til at få lim her på fingrene. Nu her der skal du bruge din stålwire her også. Og så selvfølgelig de 3 ispindene her. Nu skal vi så til at lime de halve ispinde her på, så vi får lavet det her hul i gennemløbsblinket. Så jeg tager bare lige og limer hele den ene halve ispind, som vi så skal sætte på. Her skal vi ikke sætte den helt i midten, men lige så det passer med stålwiren, den kan være imellem de 2 her. Så kan jeg lige måle op her. Holder den lige her, lige med den fast her, indtil limen den er helt størknet. Og så gentager vi bare det samme med den anden. Og nu her der skal vi huske at få stålwiren ind her i midten, så vi får lavet det her hul i gennemløbsblinket. Så skal vi have den sidste ispind her, den hele, ovenpå, så det lidt ligesom bliver lukket jo. Så der tager jeg bare lige giver det så en klat lim her hele vejen.
Så når jeg har fordelt limen, så tager jeg og lægger stålwaren ned i midten, altså havnen igen her. Og så placerer topstykket ovenpå her. Og så lige giver det et klem her, så det lige størkner. Her sikrer man så lige stadigvæk, at stålwaren her den ikke limer sig fast. Så skulle det være god, og så skulle den gerne være klar nu. Så skal vi have lavet formen. Her tager du så et A4 stykke papir, og så lige folder op på midten. Så skal du nemlig til at klippe formen. Og her der går jeg for sådan lidt mere rund form i det på en måde. Så når vi åbner den, så har vi så vores form her. Man kan eventuelt klippe den til bagefter, hvis det er nødvendigt. Så skal vi have fundet midten her på. Og her kan man se, hvor stålwaren den er henne. Og det her det får vi ikke, når vi filer den til og skærer den til, at vi ikke kommer ind og rammer hullet. Så skal vi have vores form på, den vi lige har klippet ud. Her er det vigtigt, at hver ende, altså der hvor linjen kommer ind og der hvor linjen går ud, følger stregen her. Så tager jeg bare limeren på. Så kan I se her, hvad jeg mener. Altså både forenden og bagenden er på linjen. Så skal vi have den skåret til. Først så tager jeg bare lige og skærer blinkets længde til. Altså jeg skærer her foran blinket, og så skærer jeg bag ved blinket, så jeg får den længde på blinket, jeg vil have. Så fik jeg den længde på blinket, jeg godt vil have. Så begynder jeg bare lige så stille at snitte til her. Og her prøver jeg sådan ind til den hvide streg. Og her igen skal jeg være opmærksom på, at jeg ikke kommer for langt ind til stregen. Og så snitter jeg bare ind til blinket, det har fået den rigtige form, jeg vil have. Her det tager det omkring 20 minutter cirka for mig med kniven her lige at få den rigtige form. Så har blinket ved at have fået den rigtige form, som man kan se her. Men kanten er jo stadig helt firkantet, så den skal vi lige have rundet. Og det gør jeg bare lige så stille her, ved lige at køre sådan her. Samtidig med at lave blinket lidt tyndere også. Så er blinket ved at have fået den rigtige form rundt omkring. I kan se her, at den er blevet sådan mere rund i det. Og lidt tyndere. Så skal vi i gang med nu med sandpapiret her og slibe kanterne helt runde. Og det tager lidt tid at få dem slebet helt perfekt. Men jo mere arbejde du sætter ind i det her nu, jo bedre bliver dit færdige produkt. Som I kan se her nu, så er det begyndt at tage mere form og har fået de fine bløde kanter. Og begyndt at ligne en gennemløber rent faktisk. Så det er det godt tyndt, og så det er lidt tykkere på midten, hvor hullet er, og så tyndere ud i kanterne. Så ja, nu tænker jeg, det vil være godt. Så tager jeg lige stålwaren og sikrer mig, at der stadig er hul igennem gennemsblinket. Og så skal vi også bruge den sådan her, så når vi skal ud og støbe. Men før det, vi lige går i gang med at støbe, så er der nogle ting, der er ekstremt vigtige ved det her, når vi arbejder med sådan noget metal her. Det er sindssygt varmt først og fremmest, så svejsehandsker er en rigtig god idé. Og ellers så er det i hvert fald noget, der er rigtig vigtigt. Ingen væsker, som i ingen væsker overhovedet. Hvis der kommer væsker ned i metallet, så er metallet omkring 250 grader. Vandet det vil komme ned i, det vil fordampe med det samme. Når det fordamper, så udvider det sig. Og det vil skabe en eksplosion nede i metallet, så det vil stryge metal ud over det hele. Og det vil du brænde rigtig meget på. Så derfor er det ekstremt vigtigt, at du ingen væsker har, eller noget som helst ved metallet, når det er. En anden ting, der er rigtig vigtigt, udluftning. I kan se her, jeg står og gør det herinde i vores skur, hvad man kalder det. Og derfor så har jeg åbnet både den her port her, og så har jeg en dør her, så der kommer gennemtræk hele tiden igennem, da det heller ikke er alt for sundt indånden det her.
Du kan også bruge nogle malermasker og sådan noget, som også vil være en super god idé, når det er. Fordi det her, det er altså ikke for sjov. Det her, der kan virkelig ske nogle alvorlige skader. Og så igen, en anden ting, der også er ekstremt vigtigt, du kan bruge. Briller. Sikkerhedsbriller. Dem du bruger til fyrværkeri. Så er nogle her. Det kan godt være, man ikke er for køn, men jeg regner ikke med at skulle tro damer her i garagen. Så, og jeg vil sgu hellere have set lidt dum ud herude, og så kunne se, hvad jeg laver. Altså se, når jeg fanger fisk, se, når jeg har lavet min blink, hvordan de ser ud, i stedet for, at jeg bliver blind på øjnene, på grund af, at jeg ikke har dem på. Så briller er super god idé også at have på. Ja, så tror jeg, vi er ved at være nogenlunde det hele igennem her med metallet. Til at varme metallet her med, der bruger jeg så en solderpot her. Jeg har bare metal liggende her lige nu, at den er jo kold, så der er ingenting der. Den tænder vi. Og så lader vi lige den stå i en 5 minutter, mens der vi begynder på at støbe hernede. Så ja, omkring 5 minutter, så er den klar. Men en ting du også kan bruge, det er, du kan også bruge en lille gryde. Hvis der du ikke lige har sådan her, en lille gryde og så en gasbrænder, er også super fint. Det her det er lidt lettere med sådan en solderpot her, men gryde og en gasbrænder starter jeg med, og det fungerer også fint. Så hvis du ikke lige kan få fat i sådan her, så en lille gryde for genbrugen er perfekt også. Vi har støberammen her. Så den der har lavet lidt plexiglasplader, som passer til her. Det gør det lidt lettere at holde styr på. Så skal vi have støbesand her. Og støbesand, det er faktisk bare fin sand, som har fået en lille smule olie i, så det man kan forme det sådan, og det holder formen. Så den tager vi bare lige smule i her. Den her støbesand her, den kan man genbruge igen og igen og igen og igen. Så den, det er sådan næsten nogenlunde et engangskøbe. Der følger et kilo med, og det er helt fint og mere end rigeligt. Så har jeg sådan en lille træklods her, som man lige bruger til lige at mase det ned med her. Her må man godt lægge lidt kraft i, når det er. Den helst skal være sådan helt lige. Sådan der. Så er det masket godt ned nu. Så det vi skal bruge nu, det er noget talkum. Og det talkum gør, det er at de to sider, når det er vi forlader dem, at de slipper hinanden, så det ikke hænger sammen. Så der tager jeg bare lige sådan en god smule her. Her behøver du ikke at spare rigtig på talkummet. Det er ekstremt billigt, og så er det bedre at bruge for meget end for lidt. Men selvfølgelig brug den lige den sunde fornuft, så du ikke bare tømmer hele båden på en gang nærmest. Men så lige et godt gavmildt lag her. Det er meget passende. Så skal vi have vores gennemløbsblink her ned i. Her masser vi den halvvejs ned i støbesandet her. Her skal der også lige lægges lidt kræfter i. Så hvis vi var der, så får den lige et lille lag talkum her igen. Sådan der. Så skal vi have noget nyt, mere støbesand ovenpå. Her der ligger jeg bare lige så stille og fint her ovenpå, så vi rykker alt for meget på gennemløberen, der ligger hernede. Så jeg lige at prøve at give den lidt sådan nogenlunde jævnt lag her. Så bare mase igen her. Sådan der, så vil jeg have et godt lag nu her. Så tager jeg min anden plexiglasplade her ovenpå, og så skiller vi den bare lige stille ad her.
vil bare lige række den lidt frem og tilbage, så skulle den gerne give sig. Sådan der. Og så skal I se, hvor fantastisk talkum det er. Det er, at du gør bare lige sådan her. Bum. Og så er det fra hinanden. Og det er derfor, det er vigtigt at bruge talkum, for det slipper. Så nu her. Der rykkede sig lige en lille smule. Det gør ikke så meget her, da det er en prototype. Så det, vi tager lige sådan en pensel her. Lige at feje det værste væk. Sådan der. Så har vi vores 2 dele her. Så skal vi have en støbekanal her. Altså hvor vi hælder metal ned i. Der tager jeg bare lige med sådan en hobbykniv her. Og skærer. Så vi får en fin kanal her. Så lige pensel værste væk her igen. Sådan der. Så skal vi have lavet en lille luftkanal her også. Der tager jeg bare lige med den her wire her. Og lige lave sådan en lille luftvej her. Det behøver ikke være kæmpe, så sådan her, det er bare perfekt. Sådan en lille en der. Og det er bare, hvis det nu nogle gange, når man støber tykke blink, så der får der ikke lige dannet sådan noget luft hernede. Så blinket det bliver lidt bedre, sådan har vi lige lavet en luftkanal her. Så tager vi lige lidt talkum med. Og lige putter her i støbevejen der. Du kan gøre det i begge to. Det vil gøre det lidt lettere. Men jeg plejer bare at gøre det i en som regel her. Det så skal nu. Vi skal have vores rustfri stål. Wire her. Og skal vi have vores kobberfedt. Kobberfedtet. Der tager jeg bare lige sådan en lille smule her på fingeren. Det der er jo mere end rigeligt. Og så tager jeg lige ned hele pinden herind. Sikrer så, at det hele lige får noget. Skulle du gerne have fået nu. Så tager vi og lægger den i her i kanalen, eller hvad man nu kalder det her. Sådan her. Og så tager vi og lægger vores anden side her ovenpå. Sådan der. Så tager vi vores hurtigtvingesæt her. Og lige klemmer lige så stille ind her. Ikke hårdt. Bare lige så stille. Bare lige så det holder det. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager og fjerner det her urene lag her. Af metal her. Så vi kommer ned til det rene metal. Så tager jeg lige og tager metallet her. Og så hælder jeg det bare lige så forsigtigt ned i her. Sådan der. Så giver jeg lige et minut til at tørre i. Så skulle det gerne være fast nu. Kan altid lige tjekke her. Det er det også. Så tager vi og skiller ladet. Pas på, det kan stadig godt være lidt varmt her. Så skiller ladet her. Så kan I se her, så har vi fået faktisk en fin gennemløbsblink her. Så har vi så et fint gennemløbsblink her nu. Jeg tager lige og børster det her væk her, sådan her. Og jeg tænker måske, hvad fuck, er det gennemløbsblinket? Og nej, det er det ikke. Det her, det skal vi skåret af her. Og så det her også. Men først skal det lige være kølet en lille smule ned. Så tager jeg lige med sådan en tang her, tager fat i her. Og så kan du dreje det her blink her sådan her.
og så skulle du gerne kunne trække det af på grund af kobberfedtet. Sådan der, så kom den. Den her, den genbruger du også bare igen nu. Så har vi vores blink her med støbekanalen. Det vi så lige skal have gjort, det er det jeg plejer at gøre. Jeg plejer lige at klippe det til her. Med sådan her. Sådan der. Den smider vi bare lige tilbage til smelteren. Så plejer jeg lige sådan lige grovklip kanterne her. Sådan der. Så har vi sådan nogenlunde grundformen for vores blink her. Så skal vi have slibet det til her. Der starter jeg med lige at tage sådan en fil her, lige at slibe kanten til. Og lige give den de rigtige hjørner og sådan noget. Sådan der. Så er den lige blevet grovslibet nu. Så der er lige en lille ind her med. Men så er den lige blevet grovslibet, så går jeg ind og finpudser den nu. Så blev det første blink klar, som vi kan se her. Fint blankt. Og det bliver spændende at se dens gang i vandet. Jeg har nu været nede og testet blinket her. Og det går fint i vandet. Det går at få den der vuggende gang der i vandet, sådan som jeg gerne vil have. Så det er perfekt. Så nu, der skal jeg bare have lavet en silikonform til det. Så der er det, at vi kan få lavet en masse, uden at skulle lave så meget arbejde. Så det vil jeg vise jer nu, hvordan jeg laver den. Vi har blinket her, men som I kan se, så er der nok lidt urenhed i. Hvis I kigger her. Og det skal vi ikke have noget ved inden silikonstøtningen. Derfor så tager jeg sådan noget epoxylim her. Og lige blander det op. Ikke en helt vildt nødvendigt, bare en lille smule. Og epoxylim, det skal lige blandes. Så er det jo godt blandet nu. Så har jeg den her, som jeg skal bruge bagefter til at stikke ned i, så den kan stå og tørre. Så tager jeg min pensel her, og så lige tager lim på, og så får den bare lige sådan en hurtig omgang her. Bare lige for at få alt ujævnhed væk. Det behøver ikke være tykle eller noget, det er bare lige for at det lige dækker, hvis der er nogle huller. Så har den fået et lag nu her. Som I kan se, så skinner den lidt nu også. Så skal den bare stå og tørre. Så skal vi have lavet vores silikone. Blandingsforholdene, det er, jeg tager 60 gram af silikonen her, og så tager jeg 2 gram altså den af binderen. Så tager vi lige og måler op. Prøv lige rundt i det først for lige at sikre sig, at der ikke er bundfald og sådan noget. Og så er vi klar. 60 gram og 2 gram. Og så 2 gram.
rører jeg det godt rundt også. Sådan der. Så mens det lige får lov til at stå og boble af, så laver vi den her vores form her imens. Det gør, jeg trykker lige formen, eller støberammen her en lille smule ned i, så det ikke rører ud. Prøv at få det så lige som muligt. Så tager jeg vores blink her med stålvejen på ned i her. Prøv at lægge det lidt skråt, og masser det halvvejs ned i. Så hvis vi være der, så tager jeg lidt af alt det her modellervoks her ved siden af. Der skal vi lige have lavet sådan en støbekanal her til. Så der skal jeg lige sådan en V-form her. Så den stil her burde være fint. Den skal vi så have til at passe med, at det løber ned her i toppen, hvor jeg gerne vil have det. Vi vil gerne have det helt op til kanten med støberammen, og så vil vi gerne have det lige på blinket her. Så det lige præcis rammer blinket. Så jeg skal lige have lavet en luftkanal til det. Der ruller jeg bare lige sådan en pølse her. Så en tynd ind her. Den behøver ikke være specielt tyk. Så skal jeg også den til. Og den går sådan, den vil jeg så have ned fra bunden af. Prøv at se med støberammen, der går helt ind til, eller støbekanalen her, og så luftkanalen her. Så er den, som jeg gerne vil have den. Så laver jeg lige nogle fordybninger her nu, nede i modellervoksen, som jeg bruger som sådan en guide til, når jeg samler den. Sådan der. Så skal vi have lidt vaseline på, for silikonen den giver lidt mere slip. Og her følger det også med til sættet vaseline. Tager jeg bare lige på med sådan en pensel her. Og lige får godt ud over det hele. Så giver det lige her med hårtørren, for at silikonen den sådan smelter lidt og fordeler sig. Sådan der. Så er vi klar til at putte silikonen ind nu. Her der tager jeg en lille smule til at starte med. Bare lige sådan der. Og så lige fordeler på selve blinket her med en pensel. Det gør jeg for at få en bedre formning, så der ikke danner sådan nogle luftbobler eller noget omkring. Sådan der. Og så hælder jeg bare resten i til stille. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er at lade silikonen stå og tørre i 24 timer. Så har det stået i 24 timer nu. Det jeg så gør nu, I kan se den er helt hård nu. Så tager jeg den bare lige så stille ud af modellervoksen her.
Så kan vi se her, at vi har fået sådan en fin her. Så skal vi have vores form ud her. Og her der med sådan bare lige så stille ud. Sådan her. Så har vi vores form her. Så lægger den bare i igen her. Altså vend den omvendt, og så lægger den i her. Så lægger jeg modellerboksen tilbage i støbekanalen og i luftkanalen. Så skal vi have lavet det næste lag. Som I kan se, så har jeg lagt modellerboksen ned i støbekanalen igen. Det vi så gør nu, det er, at vi skal blande det op igen i koppen. Samme blandingsforhold og det hele. Så blander vi det. Sådan der. Og silikonen den har også fået lov til at stå på plads nu. Så tager vi en lille smule på her. Så tager jeg lige med penslen lige og fordeler det. Først så hælde det hele i. Sådan der. Så lader det stå og boble af nu her. Og bare lad det stå og tørre i 24 timer. Så er det hele størknet. Men jeg lader det gerne stå lige 48 timer også, inden jeg begynder at støbe i det. Så jeg vil lige vente 48 timer. Og så skal vi ud og støbe i det. Så har vi vores silikonform her. Jeg har vasket vaselinen af. Det vi så gør, vi tager vores talkum her. Lige tager en lille smule der. Og lige pensler den med hurtigt. Lige begge sider. Sådan der. Så smører vi vores stålwire her ind i kobberfedt, så det metal det kan slippe igen. Igen, bare lige sådan en fingerspids. Lige gnide det rundt på hele blinket. Lægger den ned i vores støberamme her. Eller silikonform her. Samler dem. Og putter dem her i plexiglas her på her. Det giver lidt mere stabilitet. Sådan der. Så gør jeg igen det samme her. Med lige at fjerne her det beskidte metal her. Lige tager det. Så tager jeg noget metal her. Og bare hælder lige så stille ned. Indtil den er fyldt. Lige så det ned i her. Lige lade det køle. Så er det ved at være størknet, eller så er det størknet nu. Så fjerner vi det her igen. Og så har vi igen fin blink her. Man kan allerede nu, hvis der lige knække det her af. Og så har det faktisk sådan nogenlunde et gennemsprink her, der bare lige trænger hurtigt. Og så fordi vi har puttet kobberfedt på, så gør det så let her. Sådan der. Så kom den. Og så gentager det bare det igen og igen og igen.
Så har jeg nogle blink klar her nu, som er fine blanke nu, som I kan se her. Det jeg så gør nu, det er at jeg går og vasker dem. Så tager jeg bare vasker dem med sådan noget helt normalt opvaskemiddel her. Vi tager dem godt ind i det. Og samtidig vasker en tænder imens. Jeg er ikke helt ren af det. Så er blinket vil være helt rent nu. Så skal vi bare lige tørre. Og her er der tørret med spice og et viskestykke her. Vi kan se her. Så er de fine, rene blinkene nu. Så skal vi stikke dem klar til at blive malet. Til det der bruger jeg så en grunder her. Den er grå, så en primer her. Den giver lige så en god rystetur først. Sådan der. Så det formål har lige taget sådan en handskab på. Igen, gør det udenfor her under åben. Og her holder jeg bare lige et godt stykke væk. Jeg vil bare lige sætte fint lag krog her. Så skal det bare lige tørre. Så vil jeg lave nogle flere mens. Lad os prøve at lave noget simpelt her. Jeg tænker, vi laver en fire tiger. Så først så tager jeg lige fortynderen. Lige et par dråber. Der. Og så starter med en kugle. Også bare lige et par dråber. Sådan der. Så vi kan se, så fylder den ikke for meget. Da det kun lige er et enkelt blink, jeg skal male nu. Så holder jeg fingeren for inden her. Og så giver luft sådan her lige så stille. Så kan I se, at det begynder at boble og blande sig selv hernede. Så kan jeg lige teste den. Ja, den er som jeg vil have den. Er den heldigvis. Så er det som jeg starter med. Det er, at jeg lige giver den her gule her på midten. Det gør jeg så selvfølgelig lige på begge sider. Sådan der, så har vi en gul nu på den. Så skal vi have grøn og rød på også. Der tager den grønne nu. Så giver jeg den lige grøn her. Sådan der. Så er den klar til at få lavet streger. Den har lidt skønhedsfejl, men det går nok, når det er bare til mig selv. Så det jeg gør nu, det er, at den har fået lov til at tørre lidt. Så har jeg sådan en skabelon her. Du kan også lave det maletape, hvis det ikke har en skabelon. Skære dem ud her, skære sådan nogle riller her. Men jeg har så en her på en skabelon her. Her, der laver jeg bare lige sådan nogle små striber her i bunden af den. Så tror jeg, vi vil være der nu. Så prøver vi at tjekke. Så har vi så faktisk en fin fire tiger her nu. Gør bare det samme på den anden side. Så var der lige lidt mere der.
Det gør ikke noget, der er lidt skønhedsfejl. Det er hjemmelavet blink, skal man tænke på. Men nu er blinkene tørre. Så skal jeg give dem noget lak, for at det maling, vi lige har lagt, ikke rører af. Til det, der bruger jeg sådan noget e-bokslim her. Det hælder jeg bare op i så et lille snapseglas her. Her er det ikke nødvendigt med sindssygt meget. Bare lige en lille smule. Så giver jeg lige det så en god mixetur her. Så har jeg lige sådan her. Jeg bruger det til bare lige at tørre blinken i. Det er bare en papkasse, hvor det bare lige kan stå på. Så er lige ved at være godt blandet nu. Så tager jeg penslen her. Lige få noget lim på det. Så smører jeg bare lige blinket godt ind i det. Og her der sikrer mig, at jeg ikke får noget ned i hullet her. Bare lige så et tyndt fint lag er helt fint. Lige lad det stå og tørre lidt her. Jeg kan se, det er bare så et lille tyndt lag her, der får. Så som I kan se her nu, så står de her til tørre. Og så tager jeg lige en gang imellem lige bare lige at vende dem her. Sådan her. Nu er blinken jo sat til tørre, så nu lader den stå i 24 timer. Så er det tørre, men gerne 48 timer, inden jeg begynder at fiske med det. Så er jeg sikker på, at det er helt tørret. Så ja, jeg tænker bare, at jeg vil vente 48 timer, og så vil jeg tage på fisketur med den nu. Så følg med her og se, om vi kan fange på nogle af de her blink, jeg lige har lavet. Så kom jeg ud i Nørre Rigsbibliotek, og vi skal teste det her blink her, jeg har gået ud og lavet her. Så Firesiker. Og ja, så må vi se, om det giver noget. Lige er det ret koldt, 2 grader, så jeg tænker, det er perfekt med de her lidt tungere blink her. Da det stadig er ret koldt. Så nu tænker jeg bare, at vi skal se, om vi ikke kan få fisk på det her hjemmelavede blink her. Der er fisk der. Så er der sgu fisk på. Så er der fisk på simpelthen. Den tog den faktisk næsten lige nedfaldet, lige da begyndte indspillingen. Så det er jo rart at se, at det virker. Har vi en lille fin fisk herude. Hvad er det, en specialfisk det her måske? Synes jeg godt, det kunne lidt se ud som om det var en specialfisk. En kilde måske. Tror jeg det er. Det kan også være, det var, der var så forkert. Men jeg tror det var en at det er en specialfisk det her. Og det var altså et 3. kast allerede det her. Altså, det er en specialfisk lige i hvert fald. Men hvilken slags det er, det ved jeg ikke lige helt. Men på hjemmelavet Firesiker. Jeg håber, det her giver jer lyst til selv at prøve at lave de her blink her.
når det er, så man kan se, at de virker. Der er simpelthen ikke noget federe end at stå derhjemme, lave et blink, og så derfor så fange på det. Sådan, det ser klar nu. Jeg tror, det er en tigerøde. Og jeg har ikke lige noget net med, så det bliver lige en håndlanding. Sådan der. En fin tigerøde. Så lige her. Fin fisk. Og så på den hjemmelavede. Et stykke fin tigerøde her på vores hjemmelavede Fire Tiger. Prøv lige at se en smuk fisk her. Wow.